Er I klar derude? Ja. Og det er dejligt at høre. Jeg ved, der er noget tilbage, når jeg er fra. Det tror jeg ikke. Sjove ting, som vi har planlagt i lang tid på forskellige tidspunkter af døgnet, og det hele er blevet en sumo sumarium af nu. Vi har Leila Sten her på det forkerte ben, eller på jitterbug-ben, det må I selv om, som gerne vil vise os og lære os, hvordan vi danser den gode gamle stil. Jeg ved godt. Jamen, vi er medlemmer af den her forening, ligesom jer, og vil gerne støtte op omkring det her nye projekt. Og vi ved, at der er mange rigtig dygtige jitterbugger, og det er jo også dejligt at se. Men sidst vi var her, da der var generalforsamling, så var der nogen, der kom hen og sagde, ej, det der I laver, kan I ikke prøve at lave noget? Og så spurgte Pelle os, og bestyrelsen kom, så sagde de, jo, vi laver noget på et kvarter, en halv time, mens bandet, de spiser mad og varmer op. Og det, der er i det, det er, at vi vil bare lave et basistrin, så når alle de her meget dygtige jitterbugger senere går ud og danser, og siger, nå, det er det, de laver, det kan vi da godt se, det har vi også lige prøvet. Så kom ud og vær med, og få en god oplevelse. Igen, op med musikken. Et chassis. Damen lander på højre, herren på venstre. Et tilbage, gå frem, så kommer chassiset. Et chassis, tilbage, et. Igen, flyt fod bagud, tilbage, gå frem. Husk at løsne den forreste fod, altså står jeg på den forkerte fod. Et chassis, hvor er det super flot. Tilbage, der er et helt begynderhold her. Yes, hvor er det flot. Sten, musik. 5, 6, 7, tilbage. Tilbage, frem. Et chassis. Oj, man hører her, var det flot? Vi starter lidt stille og roligt med et instrumentalnummer, der hedder Cobra. We'll be right back.
Oh,
chip off your little scar. Get it over.
Go with Johnny Go Go. Go with Rocky Go Ghost. Hey, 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 Johnny Make It.